Hey folks, her er Kasper fra Filmgutten. Velkommen til en lille filmopdatering, og glæde jul er det jo begyndende her. 2. december skriver vi i dag her. Jeg vil lige lave en lille opdatering på, hvad jeg har fået i den lille forgangne tid her. Og det er jo, altså man kan sige, jeg undrer mig sikkert over omgivelserne her. Jeg sidder også her, når jeg laver reaktion og anmeldelse, men der er en del flytterod. Vi rykker en del rundt og alt sådan noget, så der var jeg. Vi rykker en del rundt, så derfor så er der lidt, så kommer jeg til at optage lidt forskellige steder. Prøver selvfølgelig stadigvæk at være så meget på som muligt. Men skal vi ikke bare komme i gang, fordi der er trods alt i november måned blevet en lille stak. Så lad os se og komme i gang. Den første, som jeg egentlig har fået mig her, det er egentlig ikke en decideret ny erhvervelse, kan man sige. Eller, jo, det er det faktisk lidt, fordi at eller det er jo en ældre film. Ja, det var egentlig, hold op, det starter godt. Jeg har været på arbejde i mange timer her. Den allerførste, som jeg lige vil vise, det er DVD-udgaven af Nattens Engel, som jeg har fået af min buddy Jack. Han kontaktede mig, jeg slog op i vores i den gruppe, som hedder Hardcore Gyserfans, som jeg selv er administrator på sammen med Henrik, at jeg søgte Nattens Engel, hvem kunne hjælpe, og så Jack, the man, han kontakter mig og siger, at han har et eksemplar, jeg må få. Så pissefedt, Jack. Tusind tak. Jeg er lige så taknemmelig egentlig, fordi at jeg til blodet weekend, så var jeg simpelthen så heldig at møde skuespillerne, fordi vi havde en særforestilling af den her. Så vi mødte, Shaggy, eller Shaggy, jeg ved ikke hvad, Shaggy, instruktøren, Ulrik Thomsen, Marie Stockholm hedder hun, Maria Stockholm, og så Hector, Hector Mauritius, et eller andet, er super, super ked af det, jeg kan simpelthen ikke læse, hvad der står. Og den er, som man kan sige, det her er jeg særligt, særligt glad for i hvert fald. Den betyder meget, også fordi det er lidt en film, jeg er vokset op med. Så ja. Og så, som I sikkert også har set i min, jeg vil også lige vise den her, fordi at på Blodet Weekend, der fik jeg også signeret min udgave af Sidste Time. Prøvede med noget guldtus her foran fra Laura Drasbæk, det fungerede ikke så meget. Til gengæld så fik jeg signeret på bagsiden af både Laura Drasbæk, Mette Bratland og Martin Schmidt. Sidste Time er en film, der betyder alt for mig. Det var den film, der startede hele min kærlighed til horror-genren. Og som man kan sige, love it. Jeg har lavet en anmeldelse fra sofaen på den her. Så har jeg også fået fingrene i en lidt sjov en her, som jer, der følger med på kanalen, I ved det godt. Balladen om Kolonihaven, fordi det er simpelthen en skøn dokumentar om clashet mellem generationer i en kolonihave. Den er underholdende, den er egentlig også lidt altså sådan lidt voldsom, fordi den viser også sådan lidt hvor stridende mennesker kan være ved hinanden, men balladen om Kolonihaven, en ganske ganske fornøjelig lille sag. Så er der to som jeg fik hos Mephisto, hos i forbindelse med Blodet Weekend. Mephisto ligger ind omkring Carlsberg, stationen og ind omkring Carlsberg der omkring. Er en pladeforretning, heavy metal, eller alt for alle former for metal. Det er Ole, der har den. Pissefed butik, den skal I skal gå ind og tjekke ud. Men der var blandt andet den her, Livsfarlig Frekvens, eller Frequency, som den bare hedder, som jeg synes faktisk er en ganske udmærket film, som jeg, ja, den kan jeg ret godt lide. Så ja, den skulle jeg have med hjem til samlingen. På dansk DVD, den er lidt svær at finde, for ikke at sige forholdsvis svær at finde. Ej, I må altså undskylde, jeg bliver med at kigge derhen, fordi jeg ved ikke, om jeg har vendt kameraet om, eller hvad jeg har, eller også er jeg bare sådan skæv efter at have været på arbejde en hel dag. Så er der en anden en her, som jeg har hørt rigtig godt om, Storm Warning Extreme Edition, som jeg også fik ind hos Mephisto i forbindelse med Collectors Market på Blodet Weekend. Ja, der er masser af reklame her. Så Storm Warning, har aldrig set den, har kun hørt godt om den, så jeg er spændt på den. En anden en, som er sådan lidt småhypet, for ikke at sige relativt meget hypet, det er den her Cocaine Bear, som jeg kan få set endnu, kan I nok se, den er stadig pakket ind. Den glæder jeg mig ret meget til at se. Jeg regner med, at det bliver sådan total bonkers film, som er, jeg håber, den er blodig, og jeg håber, den er bare vanvittig. Så
Cocaine Bear, den glæder mig rigtig meget til. Og så en, jeg fik anbefalet af min gode ven Henrik, Infinity Pool, sagde, at det her det var klart en, som der skulle ses. Jeg ved ikke ret meget om den, og det er måske også meget godt, andet end den har, hvad hedder han, Skarsgård, Alexander Skarsgård og Mia Goth i den. Så ja, Infinity Pool, meget spændt på at se, hvad den kan. Og så en klassiker, som jeg jo synes er skøn, det er Johnny English på Blu-ray, har jeg endelig fået den opdateret til. Jeg har nemlig efterfølgeren både Johnny English Reborn og Johnny English Strikes Again på Blu-ray, men jeg havde kun den her på DVD, så nu har jeg den på Blu-ray. Yay! Tre fantastisk fede film. Jeg vil sige, den første, altså den her, og så den, der hedder Johnny English Strikes Again, det er de bedste. I Johnny English Reborn, der blev de... der kom en... han forsvandt lidt for meget ind i agentfilmen, og det blev lidt for meget en agentfilm, frem for sådan en parodi på en agentfilm. Men det kan også være fint i sig selv, men jeg foretrækker den her, og så Johnny English Strikes Again, som jeg var i biffen og ting med min søster. Pissefedt. Så har jeg fået en stak fra Vinegar Syndrome. Jeg håber, jeg har fået dem alle sammen med her. Den første, jeg fik, det var den her Rabbit Grannies. Som jeg fik anbefalet med sådan et og det er sådan super lækkert lenticular cover her, og på bagsiden også, kan I se her, kan man se det lidt, der er lidt lys her, der altid driller mig, okay. Og indeni så ser den sådan her, det ser nu også rimelig fucked up ud alligevel i sig selv. Så ja, Rabbit Grannies, den glæder mig til at se. Det var igen min fantastiske buddy Henrik, som anbefalede mig den, lige så vel som han også anbefalede mig Mother's Day, også fra Vinegar Syndrome. Dejlig, lækker. Lækker udgivelse her. Og med indunder. Og så en, hvor jeg fik, i forbindelse med Blodet Weekend, så fik jeg købt, hvad det, Incubus, skal lige siges, hos Fantasmo DVD, som de fleste sikkert kender, hos Sune i hans biks der. Lækkert, endelig at få den til samlingen. Og så fik jeg også hos Vinegar Syndrome, fordi man kan sige, her, der mangler jo noget, der mangler papcoveret. Det kunne man købe hos Vinegar Syndrome, hvis det er, at man køber meget derinde der, så optjener man også nogle point. Og så er der noget, der hedder Vinegar Syndrome Media Club, hvor man kan få sådan nogle... de udgiver nogen af deres... Kom, fokusere. De udgiver nogen af deres... altså nogle slipcovers til tidligere udgaver, som er udgået for længst. Der var Incubus en af dem, og der var jeg heldig at kunne få den for nogle af mine point. Så og den kan nemlig kun købes med point, de her slipcovers, de her ekstra exclusive media slipcovers. Dejligt, så nu kan jeg have den stående i min samling, som den skal se ud. Yeah. Så er der en anden her, som jeg har fået fingrene i, Mark of the Devil, som jeg synes så meget interessant ud. Og i sådan en lækker udgave her, hvis I kender den. Inde i, der ser den således ud. Mark of the Devil, I kan se, der er sådan lidt, det ser jo lækkert ud heroppe. Og her. Og inde i, Mark of the Devil. Der skulle jeg lige ikke samtidig også, lækkert. Og en anden, som jeg netop har lavet en reaktion og anmeldelse på, Killer Condom, eller Kondom des Grauens, tror jeg den hedder, Gruens Kondom, handler om en detektiv, der pludselig opdager, at der er en masse mænd, der får bidt deres pikkemand af, og de tror først, at det er nogle prostituerede, der gør det, men finder så i virkeligheden ud af, at det er et killer kondom, eller nogle killer, sådan nogle dræberkondomer, der er på spil. Eller i hvert fald kondomer med tænder. Ja, det er en, altså jeg vil sige, at de her udgaver, som Vinegar Syndrome laver her, jeg må sige, jeg er lidt, nogle gange er lidt overrasket over valget af udgivelser, at de vælger at give en film som Killer Kondom, altså en så lækker udgave. Men det er en lækker udgave, så jeg kan kun anbefale, hvis man er til den humor. Jeg har lavet en reaktion og anmeldelse på den her, som har været ude for nyligt her. Så ja. Og så en film, som jeg blev inspireret også af Henrik til at købe. Det var Pig Killer, og som faktisk handler om Robert Picton, tror jeg han hedder. Ikke Robert Picton, det tror han hedder. Ham der seriemorderen, som var... hvad hedder det, som havde sådan en svinestald, og han slog folk ihjel og fodrede dem til svin, og,
og maltrakteret vadeline og hvad hedder det, og købte den til den lokale kødfabrik, fordi han sagde, det var svinen, og så endte han med at servere folk for hele nabolaget. Det er simpelthen så sygt, som noget kan være, og det er en sand historie ovenkød. Jeg har ikke set den her endnu, Pig Killer. Det er med Jake Busey som Robert Picton, og jeg vil sige, det er simpelthen jeg elsker Jake Busey. Jeg synes han er skøn, ligegyldigt om han faktisk laver comedy eller om han laver alvorsfilm. Jeg er virkelig træt. Eller om han laver alvorlige film. Så Pig Killer glæder mig rigtig meget til at se. Så har jeg fået en... hvad fanden er det, den er fra? Se en gang. Er den Kroatien eller... Tjekoslovakiet. Det hed engang Tjekoslovakiet, tror jeg vil godt sige. En 80'er lille sådan animationsfilm, The Pied Piper. Som skulle være sådan lidt noget, hvad jeg kan forstå på det, så er det sådan noget stop motion noget, men den skulle være afsindig ubehagelig, virkelig nasty og meget, meget, meget creepy, og det glæder mig rigtig meget til at se, hvad det er for noget. Jeg havde desværre ikke mulighed for at få med slipcover, men ja, den her, den var ved at udgå, også selv i standardudgave, og jeg har kun set den udgivet på Blu-ray gennem de her Def Crocodile. Som også er partner op med, som er et af Vinegar Syndrome's partner labels. Def Crocodile er et fit label, fordi de udgiver nogle spøjse ting engang imellem. En af de ting, de blandt andet udgiver også, det var den her, som jeg så, som var det her var en kroatisk der var jeg. Det her var en kroatisk film. Visitors from the Arcana Galaxy. En yber low budget science fiction underholdning med masser af praktiske effekter der er praktiske effekter, og så er der sådan i hvert fald sådan et praktisk monster her, som ser, altså det er tydeligt, det er en mand i en gummidragt, men det er skønt. Det er simpelthen en skøn lille film. Underholdende, hvis man er til den slags, low budget, hvad er det, 80'erne den er fra? Ja, 81, den slags low budget science fiction, så synes jeg, at den her, den var ganske underholdende. Så en anbefaling herfra i hvert fald. Og en anden film, som jeg også har snakket lidt om, Benny's Badekar, fik jeg Benny's Bathtub. Og det skal lige siges, at den her Visitors from Arcana Galaxy også er fra Def Crocodile. Den her, Benny's Badekar, Benny's Bathtub, var også fra Def Crocodile. Og jeg vil sige, af alle film i hele verden, så var det her nok en af de mest uventede udgivelser, hvis jeg lige må sige det. Så man kan sige, jeg er vokset op med den her, så jeg vil sige, jeg er jo stor begejstret. Jeg er meget begejstret for at de har valgt at udgive den her. Kunne jo være lidt fedt. Fordi jeg har en stor kærlighed til Benny's Badekar, men jeg har en endnu større kærlighed til Fuglekrigen i Kanøffelskoven. Så hvis Def Crocodile, de ender med at udgive Fuglekrigen i Kanøffelskoven, hell fucking yeah, mand. Især i sådan en lækker udgave som den her. Det er, I kan se, det er også, ja, igen. Ja, det er sådan lidt taget ud her, Benny's Bathtub her. Så ja, en dejlig film at få hjem til samlingen. Og den sidste her, det er en jeg har set også her, som også er benegal. Bloodsucking Freaks i også en super lækker udgave. Kan I se her, både med 4K og Blu-ray. Og noget jeg ikke har set før. Den der har jeg set før. Et reversible cover simpelthen, hvor det her, det er åbenbart, der kan man åbne sådan en magnet i siden her, og så kan man simpelthen switche coveret rundt, hvis man hellere vil have denne her, hvis man hellere vil have det her som omslag. Det synes jeg er lidt fedt. Det er sgu ret godt gået i hvert fald. Det er me like a lot. Det er et fedt lille twist i hvert fald. Og noget jeg ikke har set før på de andre udgivelser her.
Og så er der også, der er også vendbart cover herinde, hvis man har lyst til den i stedet for. Jeg har ikke lige taget stilling til, jeg har ikke lige fået vendt covers rundt til hvad jeg lige synes er fedest i hvert fald. Men ja, det var det for den her gang, og jeg tror ikke, der kommer mere i år af de her filmopdateringer, fordi nu er det jo jul lige om lidt. Og det vil sige, så skal vi jo have en masse. Så jeg har i hvert fald gjort mit til at skrive på min juleønskeseddel her. Så så det kunne da være lidt fedt, men der er i hvert fald lige lidt, og som kan ses her i december måned, når jeg ikke skal se en masse julefilm, som jeg helt sikkert også kommer til at lave nogle videoer af. Men den tid, den glæde. Kan I have en super dejlig aften alle sammen, og så bare have det helt fantastisk. Og husk, man kan aldrig få for mange film, kun for lidt plads. Og for nu ønsket jer en helvedes masse film i julegave. Fysiske medier, bevar fysiske medier. For ønsket jer nogle film, få dem hjem til samling. Bestil nogle lækre editions, fordi der er sgu ikke noget som sådan en rigtig lækker udgave, der sådan står på hylden og simpelthen bare pryder. Det er sådan, det er. Men ellers, have det fantastisk. Lige til vi ses derude, og rigtig glædelig jul, hvis ikke vi ses inden. Det gør vi nok. Men hej hej.